Mit navn det er Alexander, og jeg arbejder på en skole i Ikast, og vi har haft rigtig mange udfordringer. Inde på vores fælles side, der skriver folk rigtig mange problematikker op. Der sker rigtig mange ting på skolen, som er uforklarlige, og der er ikke nogen af alt personale eller elever, der kan tage ansvar for det her. Og vi ved simpelthen ikke, hvad der foregår. Så Fætterklubben, som jeg er en del af, har valgt at tage kontakt til en clairvoyant, der kan hjælpe os med at løse de her problematikker, som vi støder på i dagligdagen. Vi har simpelthen så mange udfordringer. Og siden det ikke er nogen voksne, der er skyld i dem, så må der være tale om ånder. Så jeg har valgt at undersøge det. Vi har simpelthen kontaktet en clairvoyant, som jeg håber, vi skal ud og møde udenfor nu her. Pause. Vi snakker om telefonen. Ja. Alexander. Ja. Karen. Karen, kom indenfor. Jeg er clairvoyant. Du er clairvoyant. Ja, det er jo godt. Det er dig, vi skal have fat i. Kom indenfor. Er det her? Er det... Det her, det er skolen, som er på tale. Der har allerede nu mange indtryk, kan jeg mærke. Virkelig. Hvad tænker du på, når du siger indtryk? Jeg kan virkelig føle dig... Hold da op. Er det noget godt eller noget skidt? Der bliver tænkt. Der bliver tænkt et eller andet sted her, kan jeg mærke. Jeg er jo meget føle hele tiden. Men hold da op, der bliver tænkt her. Der bliver tænkt her. Ja. Er det lige her, eller er det sådan... Det er ikke her. Det er ikke her, det er lidt tomt lige her, men jeg kan mærke, at det kommer. Der er nogle problemstillinger her. Jeg kan godt forstå, at du har ringet. Ja, det er jeg glad for, du siger. Har du tænkt en rute, eller...? Ja, jeg har tænkt, at vi skal undersøge. Der er 4-5 steder, som har været... hvor vi virkelig har stødt på nogle udfordringer. Ja. Og jeg tænker, at vi kan starte med en af dem. Vi ankommer på første sal. Og her er en af de steder, hvor vi først sådan vil mærke, at... Der er noget... Jeg har tænkt nogle tanker her. Har du tænkt nogle tanker? Er det... Hvem er... Er det noget... Hvad er det? Er det nogle tænkere og nogle store? Det er nogle store tænkere. De tænker rigtig mange tanker heroppe. Ja. Det gør de tænker mange tanker. Kan jeg mærke, er det kontor og sådan noget? Det er kontoret, jeg er herinde. Nej, det er ikke. Er det... Tror jeg. Ja. Ja. Det her, det er epicentret, tror jeg. Tror du det? Det her, det hele, det springer ud fra. Breder sig ud i krogene, kan man se. Og ja, det er det. Nu kommer vi ned til en fløj, hvor indskolingsbørnene de er. Okay. Det helt store problematik hernede, det er simpelthen, at ting forsvinder. På mystisk vis. Vi kan simpelthen ikke forklare det. Det er jo meget almindeligt for mig, i min verden. Ja, det tænker jeg nemlig. Og vi har ingen, der kan tage ansvar. Vi har ingen, der simpelthen siger, at de har noget med det her at gøre. De forsvinder bare. Okay. Nå. Og det er det, vi skal ned og opleve nu. De bliver simpelthen væk. Ja, lige præcis. Okay. Nå. Spændende. Nu går den clairvoyante lige rundt for sig selv og undersøger i skolen. Og han er på færd med noget lige nu. Så jeg synes jo lige, vi lige står her, og så følger vi ham lige hans jagt på den her ting. Han er i hvert fald færd med noget lige nu, det kan man godt mærke. Der plejer bestemt at være noget her. Lige præcis. Det er en af de ting, der er forsvundet. Det var virkelig en følelse for mig. Hvad jeg følte, at der var noget, der simpelthen bankede ind. Sådan lige her. Ja. Kan du fortælle mere om, hvad du tror, der plejer at stå her? Det kunne godt være et bord. Et bord? Det kunne faktisk godt passe. Der plejer at stå et bord der. Der plejer at stå et bord, ja. Og vi ved simpelthen ikke, hvor det er henne. Og det bliver væk. Hele tiden. Det er mærkeligt. Ja. Og der er ikke nogen voksne, der kan noget til det. Der har vi fat i noget. Virkelig et problem. Ja, det er et stort problem. Ja. Det er faktisk sådan, skolen næsten ikke kan køre rundt. Det kan jeg mærke. Ja. Jeg kan mærke, det er noget, der virkelig betyder noget for folk. Det gør det. Det er et meget værdifuldt bord. Meget værdifuldt for arbejdsmoral og alt. Ja, lige præcis. Ja. Det må man sige. Lige nu er Karen på sporet af nogle opladere hernede i indskolingen, som jeg ikke vidste var manglet, men hun er simpelthen færdig med, at der er nogle opladere, der er blevet væk. På samme tid med, at hun leder efter mælkebrød, så lige nu er hun virkelig på overarbejde. Det må man sige. Jeg håber, det giver noget afspacering, det her. Nu går vi ud på boldbanen, og herude har der også været nogle komplikationer nogle gange. Jeg bliver meget varm inden nu. Gør du det? Ja. Det overrasker mig. Jeg fik lige sådan noget, en følelse af noget varmt. Det er tis. Tis? Det er tis. Tis?
Fra taget, eller hvad? Fra taget? Shit, ja. Det er godt nok en gåde, hvad det kan skyldes. Det er godt nok mærkeligt, ja. Det er en ånd. Det er en ånd. Det er en ånd. Det tror jeg også er en ånd. En tisseånd. En tisseånd? Ja. Det ser man tit. Det ser man. Det var spændende. Det var rigtigt. Ja, det er... Nej, far. Okay. Man skal låse det, når man er på skolen. Jeg kan mærke. Der er noget her, det plejer ikke at være låst. Alle låser. Den er ikke låst. Det kan jeg mærke. Jeg kan mærke, der er en ånd. Der bliver nødt til at sige, at alle på skolen har et ansvar for, at den her dør er låst. Så det gør alle. Der er en ånd i den her dør. Den låser den alligevel op. Den kan ikke låses. Den kan ikke låses simpelthen. Prøv. Altså, nu er den jo låst, men du tænker, at den simpelthen går op efter noget tid, eller hvad? Vi kan prøve at komme tilbage om lidt. Ja, lad os prøve. Karen har taget os med herhen til ja, jeg kan ikke rigtig se, hvad det er, hun ser, men Karen ser simpelthen noget her, hvor hun kan mærke noget. Vil du forklare noget om det? Der er noget magisk i det her sted. Der er en eller anden, en aura, en eller anden guru-alarm her. En guru-alarm? Der bliver ikke tænkt her. Der bliver ikke tænkt. Vi har været i epicentret for tænkning. Det her, det er handling. Det er handlinger, der bliver kæmpet mod. Er der noget, der bliver kæmpet meget mod her? Der bliver kæmpet rigtig meget mod ja, det må man sige. Det må man sige. Det er meget hemmeligt, det der bliver kæmpet mod. Der bliver kæmpet noget. Det er ikke en feministgruppe. Det er bestemt ikke en feministgruppe, nej. Det er det ikke. Tværtimod. Det er noget med den kvindelige overvægt. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Korrekt. Jeg kan mærke det. Meget, meget kraftige følelser, der er forbundet til det her sted. Ja. Det er det hellige sted, kalder vi det på skolen. Ja. Og det er også derfor, der aldrig nogensinde sker nogen af de ting, som vi er ude og observere. Der er aldrig noget, der mangler herfra, og der foregår ikke noget her. Nej. Så jeg tænker også, det her det er måske et helligt sted. Jeg kan godt mærke det. Man bliver sådan helt... Virkelig, det tager helt pusten på en. Vi skal så småt til at runde af her fra Vestre Skole, men inden da, så vil jeg lige spørge dig, Karen. Hvad tænker du processen omkring? Altså, hvordan kommer vi videre her fra Vestre Skole? Så jeg tænker, det er jo utroligt spændende. Altså, det er et stort stykke arbejde, jeg har foran mig for at hjælpe Vestre Skole, fordi hold da op, altså, der er virkelig en bygningsmasse, der er fuldstændig invaseret simpelthen af ånder. Ånder, der stjæler borde, iPad-opladere er væk, døre, der låser sig selv op, der bliver tænkt og handlet alt for meget. Der er vist ikke følt noget her. Der er de der ånder, der simpelthen er det overalt. Man bliver tisset på, man risikerer simpelthen fysisk at komme til skade. Ja. Så grelt står det til. Ja, det er enig med dig. Og jeg tænker, hvis vi skal videre herfra, jamen det er virkelig et økonomisk springpunkt for en hel kommune, simpelthen. Okay. Som det overrasker mig. Ja. Og så tænker du sådan, at hvad er fremtidsudsigterne, efter jeg har fået de her info her? De er dårlige. Dårlige. Det er de. De er dårlige, for ånderne, de vil nok blive ved med at være her. Ja. Det vil de. Så du foreslår simpelthen, at... Jamen, hvis mit barn var her, så ville jeg vælge at lukke. Simpelthen. Luk skolen simpelthen? Luk den simpelthen. Okay. Så du tænker som 2017 eller sådan noget, så snakker vi om, at skolen skal lukkes? Jeg tænker måske august. August 2017. Okay. Ja. Og så alle børnene skal så bare fordeles på de andre byskoler? Eller, det kunne man gøre, det ved jeg ikke. Nej. Men det kunne man. Okay. Det er jo noget... Jeg glæder mig til at modtage en rapport, Karen. Så vil jeg sige tusind tak for besøget. Tak, det var utrolig spændende. Jeg var virkelig glad for, at du kom. Tak. Og kom endelig godt hjem, ikke? Jo.